der har været en meget nådesløs side af hendes personlighed. Og der en af hendes venner sagde, at hun forfølger sit mål, hvad det end måtte være til det sidste. Og jeg ved ikke, om hendes mål er blevet at være leder af Burma. Hun er ligesom mange af de ældre amerikanske mænd ikke interesseret i etnicitet. Så hun er jo også et menneske, der måske via sin baggrund og sin alder et cetera, er distanceret fra at tage stilling til de her ting, hvilken er jo uforståelig. Hun har sat sit mål nu, og nu vil hun skabe fred i landet. Og den måde, hun kan skabe fred på, det er ved at prøve at få alle de forskellige etniske minoriteter til at arbejde sammen. At hun så kommer til at ofre Rohingyaerne, det betyder jo så netop, at hun betingelsesløst forfølger sit mål om fred. Gula, jeg bliver nødt til lige at stoppe dig. Sagde du lige, at hun bliver nødt til at ofre Rohingyaerne for at få fred? Jeg mener, det tror jeg er inde i hendes hoved. Jeg vil ikke gøre det på den måde, vel? Men jeg tror ikke, at det er magt. Jeg tror ikke, at det er intriger. Det er et gedigent ønske om at skabe fred i Burma.